Vores nordstab har været tvunget til at relokere til udkanten af kantinen, så det er ikke længere muligt at afholde øvelsestimer i nordfløjen. Med forsyningslinjerne afskåret her og her, vil det ikke være muligt at imødegå situationen i dette øjeblik. Ja, men vores aftale med ITU og HC-legaterne skal nok få givet os nordfløjen tilbage. Her, institutfører, HC-legaterne. HC-legaterne gik ikke igennem. KU mente ikke, at der er behov for at investere mere i IT. HC-legaterne var en befaling. I har modarbejdet mig helt fra begyndelsen. I er nogle uduelige, illoyale kujoner. Institutfører, sådan må de ikke tale om deres stab. I det værste slags ataloger. Jeg har selv aldrig gået på akademiet, men alligevel kan jeg skrive en kerne på kun 4 dage. Ud! Du ved, Koppel, det er faktisk en fordel med disse nedskæringer. Og det hele er overstået, skal vi i gang med genopbygningen. De er en visionær, det kan man se. Når alt det der er over, bygger vi 1000-årsinstituttet, som skal vare længere end noget andet institut i historien. Det bliver Erasmus Center for Kodning og Kunst. Det har altid været min vision, og det er det stadig. Jeg beder dem, herr institutfører. Forlad Digo, før det er for sent. Vi kan stadig nå at evakuere til HSØ. Jeg forlader aldrig Digo. Herr institutfører, hold den en kamp fra svar på deres blogindlæg.